Det, der fascinerer mig mest ved Floridanica, det er jo, at det på alle måder er et fantastisk værk. Det er meget omfattende, næsten alle Danmarks planter er afbildet i det. Det er kunstnerisk fantastisk flot, og det er videnskabeligt korrekt. Altså højdepunktet på den nye Floridanica-udstilling på Geologisk Museum, det vil helt sikkert være at vise nogle tavler fra Floridanica, eller tegnet til Floridanica-værket, som aldrig nogensinde blev bragt i det trykte værk. Man kan sige, at med den her udstilling, der genoplever vi i virkeligheden det, som er essensen af Floridanica, nemlig mødet mellem videnskab og kunst. Den tradition viderefører vi med samtidskunstnere. Vi har givet dem lov til at genoptrykke nogle af de gamle kobberplader, og så har de fået lov at arbejde med de her tryk, men på en helt anden måde, det som de gerne vil have med i den. Og det er altså kunstnere som Thalère, Per Kirkeby, John Kørner, som er med i det her projekt. Floridanica-projektet har virkelig været en rejse, hvor vi har været i kontakt med en anden tid og et fantastisk, meget, meget stort projekt. Og samtidig har vi jo gjort det, som vi plejer at gøre arbejde med nutidskunstnere og skabt et, hvad jeg tror bliver et fantastisk smukt værk. Så drenge, nu er det mørkt.